Jeg skal til ud af døren, og mit hår det er ret kritisk. Det er virkelig fedtet, og så er det også tørt, og jeg har ikke tid til at gå i bad. Så nu vil jeg vise, hvordan jeg hurtigt ordner mit hår, så det ligner, at jeg lige har været ved frisøren. Jeg starter med at gå ind med den her børste, som faktisk oprindeligt er beregnet til at give volumen. Men jeg synes, enden af den her børste er perfekt til at lave den perfekte midterskilning. Jeg vil gerne krølle mit hår, så jeg skal bruge noget heat protecting, og der bruger jeg den her fra Lee Stafford. Det er faktisk en heat protecting shine mist, og det betyder både, at den beskytter mod varme, samtidig med at giver en masse shine til håret. Det sprøjter egentlig bare ud på hele mit hår, især mine spidser. Så skal jeg egentlig bare vente på, at min heat protection den tør ind, og imens så opdeler jeg mit hår i nogle sektioner. Mit krøllejern det er altså 200 grader, det vil så sige, at det virkelig skader mit hår, især mine spidser, som allerede i forvejen er lidt tørre. Så min Heat Protection Shine Mist er virkelig en game changer. Jeg elsker den. Efter jeg begyndte at bruge den, kan jeg se en kæmpe forskel på mit hår. Det ligner, synes jeg lige har været til frisøren. Jeg kan især se forskel på mine spidser, fordi de ser meget sundere ud. Når jeg er færdig med at krølle mit hår, så er mit hår stadig ret varmt, så jeg venter bare lige til det får en normal temperatur igen. Fordi mit hår det er mega fedtet, så går jeg ind med Lee Staffords dry shampoo. Min hovedbund den er virkelig fedtet, så jeg begynder egentlig bare at ryste min dry shampoo. Så begynder jeg egentlig bare at sprøjte min dry shampoo på min hovedbund. Jeg har mørkt hår, derfor er det virkelig vigtigt, at jeg er grundig og bruger god tid på med at sætte dry shampooen godt ind. Hver gang jeg har haft tid til at vaske mit hår, så bruger jeg den her dry shampoo, og det er den største lifesaver. Udover at den redder mit fedte hår, så giver den her dry shampoo faktisk også mega meget volumen. Altså prøv lige at se forskellen. Så hvis jeg var dig, var jeg altså løbet ned i Matas for at købe den her dry shampoo. Nu vil jeg bruge den her kam til at børste mine krøller ud med. Jeg elsker at børste mine krøller ud. Prøv lige at se en kæmpe forskel, det gør. Efter erfaring, så er det faktisk vigtigt, at man ikke bruger en normal hårbørste, men man bruger en børste, der er beregnet til at børste sine krøller ud med. Så mangler vi egentlig bare sidste step, og det er hårspray, så min hår det kan holde hele dagen. Jeg bruger Lee Staffords Hold Tight Hairspray, og den har strong hold, det vil så sige, at den låser mit hår fast, og det betyder altså, at mine krøller de kommer til at holde hele dagen. Så bruger jeg bare lige hurtigt den her kam til at tage de små babyhår ved mit pandehår. Bare prøv lige at se, hvor flot min hår det er blevet i forhold til, hvordan det så ud før. Nu er jeg altså bare klar til at tage ud, og det er takket være Lee Staffords styling produkter.